Inden videoen den starter, skal jeg lige huske at sige til jer, at den her video den er reklame og lavet i samarbejde med HelloFresh. Hvis I bruger kun Fresh Tine, så får I rabat på de første 4 kasser. I får rabat på de første 2 kasser, hvor I får 20%, og så får I 10% rabat på de næste 2. Så det vil sige, at I får i alt rabat på 4 kasser, og der sparer I så op til 550 kroner på de her kasser. Ellers så håber jeg bare, at I kommer til at nyde videoen. Det er sådan der i dag, og jeg har lidt ting og sager, jeg skal lave. Jeg har lidt ting, jeg skal forberede til ugen. Men jeg starter lige altid med min morgenkaffe. Jeg har ligget i sengen i en time eller sådan noget. En time og kvarter, tror jeg. Det er ikke det der med, at man vågner, så ens mund var fucking nasty. Men godmorgen. Det er godt nok varmt, den her kaffe. Imens jeg drikker min kaffe, så tror jeg lige, at jeg svarer lidt på nogle beskeder og sådan lidt på Instagram og nogle kommentarer. Jeg har selv fået den vildeste besked om, at der er en, der hedder Natasha. Hun har selv skrevet den her besked til mig. Hun er blevet inspireret af min bil, så hun har fandme købt sin egen. Er det ikke vildt? Og de siger, at influencers ikke virker. Jeg skal have boller til morgenmad. Hey girl. Jeg har sygt meget vasketøj, der også skal ligge sammen, så jeg tror lige, at jeg gør det, mens min bolle vasker. Jeg kom ikke salat på. Ikke salat fylder meget i min video for tiden, føler. Og jeg har bare kommet noget kars ovenpå, for jeg elsker kars. Jeg har begyndt på den der Ginny in Georgia, og den er ret dårlig. Men god på samme tid, det er det, jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Oh my god. Jeg får solgt det her tøj ind på Thijs. Jeg skal have sendt det afsted, fordi han lukker klokken 12 dernede. Og klokken er allerede 20 over 11, så jeg har lidt travlt. Så fik jeg pakket. Der var 5 pakker i alt, men den sidste den bliver afhentet, tror jeg. Jeg synes, det er virkelig lidt overskueligt at skulle ned på et kvarter, så jeg tror bare, jeg tager et andet sted, hvor jeg kan få indleveret dem, fordi jeg mangler ikke. Jeg har lortet meget. Altså noget vask, der skal ligge sammen. Jeg skal også forberede nogle ting til skolen til morgen, og jeg skal også mødes med Laura, som jeg er i gruppe med, fordi vi har fået sådan en opgave, der hedder, at vi skal ud i kommunen. Det lyder røvkedeligt. Ja, vi synes også selv, det er en lidt dårlig opgave, men altså det, nogle gange så bliver man stillet dårlige opgaver, og så skal man også bare løse dem. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er, men det her mundbind stinker af sure tæer. Jeg har været i to forskellige Jysk nu for at finde en lampe, som jeg synes var fin, som de havde på tilbud. Og de har endelig fundet, når jeg skal helt om i vejenlevering for at hente den, hvilket er mega fjollet. Den her video den er jo lavet i samarbejde med HelloFresh. Jeg har aldrig nogensinde fået en måltidskasse før, så det er også det er helt nyt for mig også. Jeg har bestilt sådan, så jeg kunne få lidt forskelligt. Jeg har bestilt, så jeg kunne få halloumi tacos, som er vegansk faktisk, eller nej, vegetarisk, tror jeg kun. Så har jeg bestilt, så jeg kunne få citronlaks med ovnbagte sesamkartofler, broccoli og dild. Det lyder sygt lækkert. Og så noget, der hedder char siu. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men det ligner sådan noget asiatisk noget. Jeg elsker asiatisk mad. Og så den sidste, det er honning og sojamarineret kylling med hvidløgsris og peanuts. Og det lyder jo også skide lækkert, så jeg kan nok godt forstå, hvorfor jeg synes, det er lidt svært at beslutte mig for, hvad jeg skal have. Tada! Kan I se den? Sådan. Der er noget halloumi og nogle løg og noget alt muligt i. Der er sådan nogle bløde løg i. Og jeg plejer egentlig ikke rigtig at kunne lide bløde løg. Jeg synes faktisk nogle gange, det er lidt klamme. Man skulle komme sådan noget sukker og noget balsamicoeddike til. Og det smager så godt. Jeg tænkte, at jeg manglede et eller andet sådan her hen på mit natbord. Så! Det er sgu da fint. Det er jeg faktisk ret tilfreds med. Nu skal jeg i gang med at lave nogle lektier. Fordi det har jeg ikke gjort hele dagen. Og det er der nok en helt særlig grund til. Fordi jeg synes, det er røv fucking svært. Jeg skal finde på spørgsmål til ham her, som jeg skal interviewe. Men mit problem er, at jeg ikke ved, hvad jeg i virkeligheden godt vil have ham til at sige. Altså, jeg har ikke nogen idé om, hvad jeg overhovedet vil have historien til at handle om. For jeg ved slet ikke, om der er en historie i det her. Og det er noget, jeg ikke ved en skid om. Jeg skal selvfølgelig lave lidt research omkring det, så jeg sådan har en idé om, hvad der skal ske. Men jeg er så fortabt. Og det virker bare så uoverskueligt at skulle sætte mig ind i noget, som jeg synes er så kedeligt.
Okay, jeg har skrevet nogle spørgsmål nu, og jeg er så bange for, at jeg ikke har lavet ordentlig research på det her, og han bare sidder og tænker, you fucking dum dum. Hvem ved? Måske han tænker bagefter, ja, det er sidste gang, jeg udtaler mig til journaliststuderende. Det er altid det der med at bevæge sig i ukendt farvand, det er angstprovokerende. Der er rigtig mange, der spørger ind til pensum og sådan noget, og hvor meget lektie der egentlig er. Det er jo forskelligt fra semester til semester, og alt efter hvilket forløb man har, vil jeg næsten gå ud fra. Vi har to forløb lige nu. Det ene hedder journalistisk metode, og det andet hedder journalistikken i samfundet. Journalistisk metode, det er det, hvor vi er ude og laver interviews og sådan nogle ting. Men så har vi også journalistikken i samfundet, og der er der bare fucking meget læsestof. Vi har cirka 50 siders læsning hver uge. Jeg plejer at splitte det ud hen over ugen, fordi at så, når vi har læst det, så skal vi sådan sammen i studiegruppen besvare nogle spørgsmål. Jeg har hørt lidt forskelligt fra forskellige grupper. Der er nogen, der gør det på en time, vi gør det typisk på to. Og så skal vi så aflevere det, og så er der så nogen, der skal fremlægge det. Jeg mener vist nok, at vores lærer har sagt, at man skal sætte 8 timer i ugen af til det her fag, og det synes jeg egentlig passer sådan rimelig godt. Så har vi selvfølgelig også det andet fag, men der er der ikke lige så mange lektier og sådan noget. I starten, der havde vi rigtig meget læsning for, hvor det var sådan, den her bog skal være færdig her, den her bog skal være færdig her. Så det er ikke lige så slemt længere. Jeg har så også en eksamen i påske. I påsken, hvor vi så skal lave en 10-siders afsluttende opgave. Vi skal ikke engang op og forsvare den, så vi det kunne forstå på det. Så det er rigtig dejligt. Det er rimelig håndgribeligt, skulle man tænke, men jeg synes, det er svære tekster. Man starter jo ikke på en videregående uddannelse, for det skal være nemt. Men hold kæft, hvor er det tørt at sidde og gøre det her uge efter uge. Og så endelig, når man bliver færdig, så kan man gå i gang med næste uges opgaver. Lærerne siger, at man skal jo også huske at give sig selv fri. Det siger de kun, fordi de ikke ved, hvor mange lektier vi har fået. Jeg troede, der var meget konkurrence i gymnasiet. Det var, inden jeg startede på journaliststudiet. Jeg synes, det er helt vanvittigt, hvor meget intern konkurrence der er mellem eleverne. Jeg kommer fra et sted, hvor jeg har været lidt mere vant til at være lidt mere komfortabel i at ligge lidt i den der mellemting, hvor at man er hverken den, der er super dygtige stræber, men man er heller ikke hende der, man ikke overgår at være sammen med. Men jeg kan godt mærke, at jeg føler mig meget som hende der, man ikke overgår at være sammen med. Jeg håber, det er bare første semester, hvor folk de lige skal fat noget. Men nu der skal jeg læse, og jeg kan se, at han har lavet, og det plejer han ikke at gøre, men han har lavet sådan en læsehjælp til den her tekst, og jeg har på fornemmelsen, at det fordi den er meget svær. Nu har jeg prøvet at læse den der tekst i rigtig lang tid. Jeg kommer ikke længere. Jeg har lavet chokolademus for et par dage siden, så jeg spiser lidt af den, og så tænker jeg, at jeg sætter mig hen og ser noget Netflix. Vi har et enkelt oplæg hver mandag, som ikke varer sådan super lang tid. Det er klokken 20:11, det starter, og så skal vi egentlig bare sidde og lytte indtil klokken 12. Men det er så også det fag, hvor vi har vildt mange lektier i. I dag har jeg en rimelig sådan overkommelig dag, synes jeg selv. Jeg føler mig lidt grim i dag. Jeg kan ikke rigtig finde frem til, om jeg overgår at gøre noget ved det. Så har min studiekammerat også lige skrevet, om jeg ikke lige kunne hjælpe hende med hendes vinkel. Alle historier har en vinkel. For eksempel, at studerende er stresset, det er det fordi, at de har mange lektier for, og så er det ligesom det, den handler om, ikke? Og det er sådan en ting, vi arbejder rigtig meget med, og det er faktisk virkelig svært, at jeg skal skide lidt. Jeg synes egentlig, det er en rigtig fin vinkel til at starte med det der med, at Fredenskirken ikke har afholdt gudstjenester, som vi plejer. Du ved, hvorfor er det vigtigt at fortælle den her historie? Nej, det er rigtigt. Jeg fatter det heller ikke, fordi det er sådan, jeg aner slet ikke engang, hvad min vinkel er. De tror, vi har styr på det. Ja, jeg har ikke styr på det. Heller ikke mig. Jeg skal lige have noget morgenmad. Jeg skal ikke spise noget endnu. Jeg hader morgenmad til morgenmad. Og jeg tror, jeg spiser resten af de der halloumi-tacos. Jeg spiser som en gris. Så på den ene side har vi nogle principper omkring nogle presseetiske regler, som... Jeg kunne faktisk godt tænke mig, jeg ved ikke, om du ved noget om det her. Og du må egentlig bare sige til, fordi selvfølgelig skal du ikke udtale om noget, du ikke ved noget om. Tror du, at altså, det der med, at når støjen ligesom bliver mindsket, det kan man i hvert fald håbe, den bliver for jeres vedkommende, vil det have en indflydelse på boligmarkedet? Det var mig, der kom ud og kiggede på. Altså, jeg er journalister, der har stillet mig meget, meget dårlige spørgsmål, og det har du, og du er ikke en af. Okay. Nå, det er jeg glad for. Vi er på færdige med undervisningen for en times tid siden. Nu er der så jeg lytter til det interview, som jeg har lavet over telefonen. Det lavede jeg i pausen. Og det er et rigtig fint interview, synes jeg faktisk. Jeg skal nemlig forberede nogle spørgsmål til det egentlige interview, der foregår i morgen. Og jeg er ved at skide i bukserne. Det er første gang, jeg skal ud alene og lave et interview. Ja, det er så nøjeren. Og jeg er mega træt. Klokken er 2:30. Jeg skal også nå at lave lektier, og jeg skal nå at lave alt muligt andet, så jeg er lidt presset lige nu. You can even fix yourself. Det vil sige, at det er specifikt, at du ikke
Jeg har valgt at lave den her honning og sojamarineret kylling. Nu skal jeg spise lige om lidt, og så tænker jeg at gå i gang med at lave de lektier, jeg bare udskudt og udskudt og udskudt. Det er næsten pinligt, hvor meget jeg overspringshandler. Altså, det er så slemt. Men hvis du også gør det, så kan du i hvert fald få det lidt mindre dårligt ved det. For jeg gør det rigtig meget. Det er jo det, det blev til i dag. Det ser sygt lækkert ud. Jeg glæder mig virkelig meget til at æde, fordi jeg er virkelig sulten. Klokken er også næsten 8 nu, så den er også ved at være mange. Men jeg er også snart ved at være helt basket. Klokken er omkring lidt over 9. Og jeg har lige siddet og brugt en masse tid på at læse. Det synes jeg er pisse kedeligt. Det går lidt langsomt, fordi det er lidt svært. Der er en masse forberedelse til noget eksamen. Og jeg er meget nervøs over det, for jeg synes simpelthen, emnet det er så mega svært. Jeg har totalt mega meget menstruationssmerter. Det siger mig, men jeg har lidt ondt i hovedet. Og rigtig meget lyst til slik. Så jeg tager hen nu og køber noget slik. Det synes jeg fortjener. Jeg har aldrig i mit liv været så bange for at fejle, som jeg er. Efter jeg startede på studiet. Det er helt vildt. Altså jeg føler faktisk, at jeg er en eller anden imposter, der bare render rundt blandt en masse mennesker, der er virkelig dygtige til faget. Og så er jeg der. Og fatter ikke noget. Jeg har krise. Jeg er virkelig krise. Så jeg tager hen og køber slik nu. Jeg er lidt menstruationsmoody, tror jeg. Sådan, jeg er nødt til at gå ud fra det menstruationens skyld, fordi har det ikke rigtigt på den her måde ellers. So that sucks. Men jeg synes selv, at det har været rigtig hyggeligt at indvige lidt i min hverdag. Og I kan jo få noget rabat på de her HelloFresh-bokse, hvis I har lyst. De første 4 bokse, der kan I få noget rabat på, hvis I bruger koden FRESHTINE. De 2 første får man 20% på, og de 2 sidste får man 10% på. Så man sparer sig op til 550 kroner på de her 4 kasser. Men du skal i hvert fald have tusind tak, fordi at du så med i den her video. Det vil gøre mig rigtig glad, hvis I har lyst til at kommentere noget under, om I synes, at de her videoer er interessante for jer at se, om I har lyst til at se mere. I må også rigtig gerne stille spørgsmål, hvis I er i tvivl om noget, og ellers så skal I egentlig bare tusind tak, fordi at I har set med. Så håber jeg rigtig meget, at I har lyst til at se med en anden gang. Og husk at trykke på abonner-knappen, hvis du ikke allerede har gjort det. Vi ses!